Bare du ikke siger, at jeg ikke skal tage afsted. De er vokset op i Danmark i krig. De drømmer alle om at komme i kamp for fædrelandet. De kender risikoen. Forventningerne. Men hvad handler krigen om for dem selv? Der er ikke mange ting, hvor jeg kan sige, det er fuldført. Jeg vil gøre et eller andet med mit liv. Følg de fem unge soldaters kamp for at komme i krig. TV2's nye serie Generation Krig fra mandag 22.45.